Så vi går på AdFarm og finder den mark, vi skal lave tildelingskort til. Og her er det mark nummer 3. Sådan. Og så vælger jeg få anbefaling. Og i det her tilfælde variabel N-tildeling. Så tager jeg det nyeste satellitkort. Og vælger vækststadie, og det i det her tilfælde er det vækststadie 30-36. Så klikker jeg på fortsæt. Og så kommer der et nyt billede, og her taster jeg min N-mængde ind, og jeg skal give en sengødning på 48 kilo N. Og så vælger jeg den gødningstype, jeg har, og det er en 27-4. Og så siger jeg opret VRA-kort. Så går det lige et øjeblik. Sådan her. Så siger jeg eksporter. Og når jeg skal eksportere til en bobaldspreder, så vælger jeg formfil til andre mærker. Klikker på den. Så bliver tildelingskortet eksporteret. Det ligger så hernede i venstre hjørne på min PC'er. Og der siger jeg så vis i mappe. Og så kopierer jeg simpelthen den her zip-fil. Sådan der. Og går ind i mit mailprogram. Opretter en ny mail. Indsætter zip-filen ved at trykke Ctrl-V. Og så sender jeg det her tildelingskort til min mail på min tablet. Sådan der. Og jeg skriver lige, at det her det er mark 003. Så ved chaufføren, hvad det er for en mark. Og så klikker jeg send. Sådan. Så nu er jeg klar til at tage marken og få indlæst mine filer i tabletten. Så jeg åbner min mail her. Og så her øverst, der ligger den mail, jeg sendte til tabletten. Og herover, der har vi selve tildelingskortet. Der trykker jeg bare lige på pilen, så downloader den selve tildelingskortet. Så går jeg ud af mit mailprogram, går over i min Boballe Navi-app og åbner den. Og så skal jeg importere mit tildelingskort. Det gør jeg ved at trykke her. Og så tryk på SHP Import. Sådan der. Og så klikker jeg på Importere. Og der ligger min AdFarm-fil, den ligger så der. Og så trykker jeg OK. Og der kan vi se selve kortet. Og så siger jeg importere. Og så siger systemet gennemført, shapefiler importeret. OK. Så lukker vi den her. Og lukker her. Går i start. Og når nu jeg kommer her ind på listen, så ligger mit mark nummer 003 kort, det ligger her. Så kan jeg klikke OK. Og OK. Og så importerer jeg simpelthen tildelingskortet, så jeg er klar til at komme i gang med at sprede gødning. Der kan vi lige se hjørnet af marken her.